Selvom søster Ingeborg ikke kunne sige noget, fordi hun var stum, så sagde man alligevel, søster Ingeborg siger også, eller det har søster Ingeborg selv sagt. Man sagde, at der boede en pige på gangen hos nonnerne. Måske var hun narkoman. Måske var hun stukket af hjemmefra. Men sagde også, at søster Ingeborg engang havde vækket fru Jacobsen fra de døde.